så kan jeg se, at jeg tror nok, at der har floreret to versioner af modulopgave 5. Er det sådan en, der er blevet rettet i, hvor jeg så sendte jer en rettelse? Fordi det er ligesom om, jeg har fået nogen, hvor der var nogle spørgsmål med på nogle af os. Givetvis i din video om demo. Nå, det var dejligt, Louise. Ja, det er meget svært at forstå det der med generelt er folk svært ved at forstå key i anden test, og hvad de der row percent og column percent betyder. Men column percent betyder typisk, at vi betinger med søjlen. Så hvis nu for eksempel søjlen er mand og kvinde, så vil det sige, at hvis vi beder om column percent, så betinger vi med, at det er en mand, altså givet det er en mand, eller givet det er en kvinde, hvis det er de to søjler. Så, og tilsvarende med row percent, der betinger vi med summen hen ad rækken. Så der er det, vi betinger med. Hvad var det, jeg tænkte på? Nå, men det var dejligt, at det hjalp med demo. Jeg synes, der ikke er noget at snakke så meget om om key i anden test, men det er super, hvis det er en kort opremsning. Ja, men jeg tænkte, at jeg starter ud med det, ikke? Og så tager vi så meget, vi nu når af modulopgave 5. Jeg ved, at Uffe, som gennemgår fredag og lørdag, han også gennemgår modulopgave 5. Er der nogen af jer, der kan komme til det? Er der nogen af jer, der kan deltage? Super. Det er altså en rigtig god idé, fordi det er jo gratis, og normalt er det jo kun for super god idé, super god idé. Og så selvfølgelig give den godt med gas på at få øve opgaver, kigge opgaver, se video, kigge opgaver, og så I lige ved at græde her de sidste dage. Det er jeg ikke sikker på, Mikkel. Han siger garanteret også et eller andet, du ikke har hørt før. Men det er fint nok. Det er også bare mig, der gerne vil have, at I får så meget ind i hovedet som muligt, ikke? Lad os godt tage det roligt, jo. Ja, det er rigtigt, Louise. Endelig husk til denne her eksamensopgave, svar kun på det, I bliver spurgt om. Lad være med at sidde og plage jer med alt muligt, I kan i starten med deskriptiv statistik. Svar lynende hurtigt og kom igennem opgaven, og hvis man så har mere tid, så kan man hoppe tilbage. Ikke sidde og hænge i noget som helst. Og I ved jo, hvis vi kommer til at se noget i retning, fordi jeg sidste år tror, de synes måske, den var lidt for nem, så jeg tror, den bliver hård i år. Men det lægger jo selvfølgelig også et andet niveau på det. Men det er helt rigtigt. Kun svare på det mest nødvendige, og hvis man så er så professionel, som man har tid til over, så kan man hoppe tilbage og forfine tingene, ikke? I går selvfølgelig ikke før tiden, så kloge er I jo, men det er helt rigtigt, man har altså dårlig tid, ikke? Så prøv at være så præcise som muligt. Jeg tror, det er lidt forskelligt, hvad sådan, jeg sendte jo den der liste ved, jeg tror ikke, det er den samme undervisning, det håber jeg da ikke, men ellers så må I lige komme fredag og så se, om høre Uffe, om han gennemgår noget andet. Det siger han jo også, det er, ikke? Og han er vist meget god til at gennemgå. Der var nogen, der tog der ind sidste år også, hvor at, ja, det er sådan noget storhold. Altså, men I har ikke selv fået nogen besked om det på løgen eller nogen steder, vel, om det her hold, vel? Jeg tror, at måske intentionen er, at vi kun skal køre det virtuelt, men altså, hvis man ikke er i udlandet, så er det da god idé at tage derind, synes jeg. Men det siger, at der er ingen, der opdager, at I ikke hører til. Og de sagde ikke noget til det, så det er fint. Okay. Nå, men jeg går lidt i gang, nu er jeg allerede over tiden. Vi kigger lige på de der forskellige typer af hypoteser.
Vi har, hvis vi ser på en kontinuert variabel, en kontinuert variabel, det kan for eksempel være KPI, det kan være højde, det kan være pris, det kan være BMI, vægt, det kan være alder, alle mulige forskellige typer af kontinuert variabel. Hvis I har én kontinuert variabel, og I er interesseret i at udtale jer om populationens gennemsnit, det vil sige det ukendte my, så kan I estimere det ukendte my ved hjælp af gennemsnittet af stikprøven. Jeg tror egentlig heller, jeg vil skrive middelværdi her. Det kan I så teste. Det gør I selvfølgelig inde i Jump, hvor I vælger distribution, og så går I ind og tager test mean. Det I skal skrive, hvis I skal skrive det som en hypotese, det er selvfølgelig H0. My er lige med 3,23, hvis det nu er den værdi, man tester, eller my er lige med et eller andet, man tester. Aldrig skrive noget med hat her. Husk, det er my, fordi at vi taler om en middelværdi i en kontinuert fordeling. Så det er den parameter, vi tester her. Og man kan selvfølgelig teste et side opad eller nedad, og man må gerne skrive mindre end lige i sin 0-hypotese. Man må også godt nøjes med kun at skrive 0 her. Det er altså den måde, man tester, hvis man har én kontinuert variabel, én variabel, som man kun er interesseret i at teste et eller andet med middelværdien. Ikke? Så er det jump, distribution og så test mean. Hvis man derimod har en binomialfordelt variabel, en kvalitativ variabel, så er det ikke en variabel, som er kontinuert. Det er en variabel, som for eksempel er mand, kvinde, kvinde, mand, eller også så er det, ja, det skal jeg nok, Maja, eller også så er det, så er det en variabel, I skal danne ud fra en kontinuert variabel. Hvis for eksempel I har fået givet en variabel, vi kan lege, at det var i det datasæt, I lige har fået. Hvis vi nu forestiller os, I for eksempel havde fået givet en variabel, der hed alder, så bliver I bedt om at sortere alder, sådan så I skal sortere det over og under 50 år. Så vil det sige, at I skal lave en ny variabel, som hedder under og over 50 år. Så er der tale om en binomialfordelt variabel, hvor så går vi ind og ser på p'er. Alder, det er en kontinuert variabel, hvor hvis vi skal teste for en eller anden gennemsnitsalder i populationen, altså en middelværdi i populationen på baggrund af vores stikprøve, så går vi ind og beregner gennemsnittet, og så skriver vi i vores hypotese H0, my er lige med et eller andet, eller hvad hypotesen nu skal hedde, men det er my, vi bruger. Hvis vi retter variablen fra en kvantitativ til en kvalitativ variabel, ved for eksempel at sige, at nu vil vi betragte alder som over og under 50, så er det altså en variabel med kun to mulige udfald, så det er en binomialfordelt variabel, hvor vi så kan sige, for eksempel succes er over 50 og fiasko er under 50, men det er altså en binomial fordelt variabel. Og det betyder så, at hvis vi skal teste sådan en, så for det første, så skal vi sørge for, at den står som, vi kan egentlig godt lige gøre det. Nu skal jeg passe på tiden også, men altså, hvis jeg går ind her, og så skriver formula, og så vælger jeg den, der hedder conditional, og siger if, og så skriver jeg alder her, alder større end 50, så siger vi, at den skal være 1, og ellers så skal den være 0. Sådan, apply, ok. Så det er vores nye binomialfordelte variabel. Den kan I godt se, den der kolumn 9 hedder den. Den står som kontinuert variant. Det vil vi ikke have den til, vi vil have den som nominal. Og så kan vi gå ind og teste distribution, siger vi så. Og så vælger vi kolumn 9, og så siger vi OK. Og så får vi så, hvorledes er andelen er fordelt. Vi kan se, at 96% er altså under 50, og 4% er over 50. Så kan man gå ind og teste her. Og her der er det, man tester p er lige med et eller andet. Og det gør man nede, hvor der står test probabilities. Så kan man skrive et eller andet med, hvis for eksempel man vil teste, om den var 5% her. Jeg gider kun at skrive det ene sted. Og så det der, det er den toside, så trykker jeg done, så får jeg en eller anden sandsynlighed her. Og min 0-hypotese er jo så altså p er lige med 0,05.
Det ved vi ikke på forhånd, Camilla. Man kunne godt risikere, at man skal ordne det. Jeg ved det ikke. Men I har jo set nogle videoer med, hvordan I kan ordne data, selv ligesom jeg gjorde nu. Ikke? Hvis I skal ordne det, er det ikke særlig meget, I skal ordne. Men I kan, det, der er meget sandsynligt, er i hvert fald, at I skal sidde og rette fra kontinuerte til... til nominale variable og den anden vej rundt. Typisk så for eksempel, så kunne man have køn, som i det oprindelige datasæt er som nominal variabel, det vil sige den der med det røde histogram på, ikke? Altså den der er her, der er den jo med rødt histogram, og så hvis man skal bruge for eksempel køn heroppe i en multiple regression, så skal den ikke være nominal, så skal den over være kontinuert, så skal I gå ind og trykke der, og så bliver den kontinuert med en blå trekant, ikke? Så det er i hvert fald noget, man ganske sikkert vil komme ud for, eller sandsynligvis vil jeg tro, men okay, det her er altså det vi tester, og vi ikke kan afvise nulhypotesen. Vi kan altså ikke afvise nulhypotesen, fordi at p-værdien hernede, og I kigger altid på Pearson, hvis I får key square værdier, så lad være at kigge på likelihood ratio, brug altid den nederste Pearson. Jeg hopper lige tilbage igen. Det man så ville skrive, når man har fat i en kvalitativ variabel, som for eksempel kan være mand, kvinde, sort, ikke sort og bla bla, overskud og ikke overskud og sådan noget, ikke? Det er, at man ville skrive, man estimerer jo selvfølgelig som er sandsynlighedsparameteren, den estimerer man med antal succeser. I det her lille eksempel, jeg lavede, så er det jo altså antal personer, der var ældre end 50, divideret med, undskyld, jeg har skrevet antal fiaskoer, men det er selvfølgelig divideret med n hernede. Jeg har lige siddet og lavet det her i den sidste halve time, så der kan altså godt være nogle fejl i undervejs. Så der vil vi selvfølgelig dividere med det totale antal, vi havde observeret for at finde p-hat. Okay, og når I skal skrive sådan en nulhypotese, så skriver I p der, fordi at der er tale om sandsynligheder, og parameteren i binomialfordelingen er jo, eller parametrene er jo antalsparameteren, og så sandsynlighedsparameteren, så det er altså p, og så er det n. P er sandsynlighedsparameteren, og n er antalsparameteren i binomialfordelingen, ikke? Og det er derfor, vi skriver det der p. Det er fordi, at vi har fat i en binomialfordeling. I må ikke skrive my, når I har at gøre med en kvalitativ variabel, hvor I tester noget med sandsynligheder. Sandsynligheder, det er jo altid noget, der er mellem 0 og 1, ikke? Sandsynligheder, det er altid noget, der er mellem 0 og 1. Og når I skal gøre ligesom før, I skriver bare distribution i jump, og så test probabilities. Jeg skulle måske lige skrive her, husk eventuelt at rette til, så I ikke glemmer det. Husk at rette. Husk EVT at rette til nominal. Sådan. Så kunne man også forestille sig, at det bliver I også spurgt om i det her datasæt, hvor I skal teste flere middelværdier, hvor man for eksempel lige pludselig, så ser man på afdelinger. Det man gør, det er, at man siger, vi har en kontinueret variabel, vi har en kvantitativ variabel. Det kunne for eksempel være alder, eller anciennitet, eller månedsløn. Vi har en eller anden kontinueret variabel. Den deler vi nu ud på en eller anden kvalitativ variabel, og det kunne for eksempel være afdelingen. Der var jo tre afdelinger, ikke? Deler vi dem op sådan, så vi tager alle de værdier af variablen, hvis det nu var for eksempel månedsløn, alle de månedslønninger fra afdeling 1 og finder gennemsnittet, alle fra afdeling 2 og finder gennemsnittet, alle fra afdeling 3 og finder gennemsnittet. Det vi tester så, det er en nulhypotese om, at middelværdierne for de her forskellige afdelinger er identiske. I må ikke i alternativhypotesen skrive, my afdeling 1 er forskellig fra my afdeling 2 og bla bla bla, forskellig fra my afdeling 3. For det er ikke den modsatte hypotese, fordi at hvis I skriver, my afdeling 1 er lige med my afdeling 2 og afdeling 3 og afdeling 4 oppe i nulhypotesen, så er den modsatte hændelse. Det er ikke, at de alle
alle sammen er forskellige, fordi hvis nu bare en af dem er forskellig, og resten er lige med hinanden, så er det stadigvæk ikke indeholdt i nulhypotesen. Så det, I må skrive hernede for ikke at komme galt afsted, det er, mindst to middelværdier er forskellige. Så det er i hvert fald en god måde at skrive det på, eller skrive en middelværdi er forskellig fra de øvrige, kan man også skrive, men jeg plejer at skrive mindst to middelværdier er forskellige. Er I med på det? I skriver ikke det der med my-afdeling 1 forskellig fra my-afdeling 2, afdeling 3 er forskellig fra i alternativhypotesen. Skriv som jeg har skrevet her, ikke? Hvis I er ude i at teste i, altså i et F-test, hvor I sammenligner flere forskellige middelværdier. Det man kunne forestille sig, bare lige for at tage et eksempel her, det er, hvis for eksempel vi tager månedslønnen her, vi bruger hvad den hedder, den der fit y by x, vi tager månedslønnen, den er der, det er en kontinuert variabel månedsløn, altså en kvantitativ variabel. Nu vil jeg gerne dele den op på et eller andet, som er mere end, altså som er en kvalitativ variabel, og afdelinger, der er vist nok afdeling 1, 2, 3, tror jeg, ikke? Ja, der er tre forskellige afdelinger, ikke? Og så trykker jeg OK her. Så får jeg altså observationerne for IT-afdelingen, månedslønninger for IT for de andre her, to her, ikke? Og så kunne jeg gå ind og sætte boxplot på, det plejer vi at gøre, ikke? Der. Og så kunne vi teste means ANOVA, og så får vi det F-test hernede. Det man tester hernede, det er lige præcis det, jeg har skrevet i Word-dokumentet. Det, man får et svar på her i F-testet, den p-værdi, man får der, den er et svar på nulhypotesen om, at IT-afdelingen er lige med my personalafdelingen, er lige med my regnskabsafdelingen, og alternativhypotesen er mindst to my er forskellige, altså mindst to middelværdier er forskellige. Det er alternativ hypotesen, og det er det, vi tester her. Her kan vi se, at vi klart ikke kan afvise, at my 1, 2 og 3 er lige med hinanden. Ikke? Altså, vi kan ikke afvise nulhypotesen i det her mini-eksempel. Ikke? Det er altså det, vi tester her. Og man bemærk lige, at hvis nu vi havde to variable, så kunne man køre nøjagtigt det samme test. Man kunne også bruge fit y by x, men så skulle man skrive en anden type hypotese, fordi hvis man kun har to variable, så er det meget mere simpelt test, vi er ude i. Så tester vi jo, om den ene middelværdi er lige med den anden middelværdi, kontra alternativhypotesen, at de er forskellige fra hinanden. Her der er alternativhypotesen, den modsatte hændelse, altså den komplementære hændelse til at my er lige med my 1 er lige med my 2. Så det er en komplementære hændelse, det hernede. Så her må I godt skrive, og her skal I helst skrive forskelligt fra. Ikke? Det kunne man gøre på nøjagtig samme måde. Vi kunne bare tage nøjagtig, ligesom før, tage månedsløn igen. Fit y by x. Jeg tager den kontinuerte variabel, den kvantitative variabel, månedsløn. Og nu kigger jeg i stedet for at bruge afdeling, hvor der var altså, det var en kvantitativ variabel med tre forskellige værdier. Med tre, jeg sidder hele tiden og viser mine fingre ude i venstre side, men jeg har jo kameraet her, med tre forskellige værdier. Nu kigger vi i stedet for på køn, hvor der kun er to forskellige værdier. Jeg skal lige huske, at nu er jeg lige siddet og fedtet med den der køn og lavet den om fra nominal til kontinueret. Nu retter jeg den lige tilbage igen. Og nu kommer jeg til at have begge to lyst op samtidig, så skal jeg huske, at den var jo kontinueret der. Og så trækker jeg køn over her. Og så siger jeg OK. Og så får jeg, I kan godt huske, før der var jo tre rækker, fordi der var tre afdelinger. Nu er der kun to søjler med observationer, altså mand, kvinde. Før var der tre søjler med observationer. Så kan jeg klikke her, og så kan jeg tage den der, der hedder means ANOVA, og så får jeg et test hernede, hvor jeg går ud fra, at varianserne er de samme. Og så får jeg nogle forskellige svar på mit t-test. Det, jeg tester i virkeligheden, jeg ved godt, jeg skriver my 1 er lige med my 2, men jeg kunne have skrevet my mand er lige med my kvinde, ikke, for at lave det lidt pænere derovre. Men det, jeg i virkeligheden gør, det er, at jeg siger bare, jamen, hvis de er lige med hinanden, så er det meget nemmere at sige my mand minus my kvinde er lige med 0. Så det, vi i virkeligheden tester rent praktisk inde i maskineriet, det, vi i virkeligheden tester, det her. Så
i virkeligheden er det det, vi tester, men vi skriver det bare sådan en hypotese teknisk. Der skriver vi det bare sådan her, ikke? Okay, I råber op hernede i chatten, hvis I ikke forstår det. Hvis vi ser på et key-test, så skal I skrive, eller så kan I altid skrive, uden at komme galt afsted, at når vi tester key-test, så er det to kvalitative variable. Så det vil sige, at du kunne for eksempel være køn og afdeling. Det er to kvalitative variable. Et key-test kan ikke bestå af månedsløn og køn. Et key-test kan ikke bestå af månedsløn og køn, fordi den ene er en kontinuerlig variabel, nemlig månedsløn, og køn er en kvalitativ variabel. Så i et key i anden test, der ser vi altså på, jeg skulle egentlig skrive key i anden test, ikke? Der ser vi egentlig på to kvalitative variable, som for eksempel kunne være køn og afdeling. Det man skriver i sine hypoteser, når man har at gøre med det, der begynder man ikke at skrive noget med myer og p'er, der skriver man uafhængighed mellem variabel 1 og variabel 2, det vil sige, der er uafhængighed mellem køn og afdeling, og så nedenunder, der er alternativhypotesen, der er afhængighed mellem køn og køn. Jamen, det står også i dokumentet, det her, eller hvad er det, jeg skal skrive, Louise? Nå, ja. Jamen, det er det, der står her. To kvalitative variable. Begge skal være kvalitative. Ikke? Er det fint nok? Det er for eksempel køn og afdeling. Kvalitativ, det er det samme som det, der i JUMP bliver kaldt normative. Altså, det er det samme. Nominal, undskyld. Så det er det samme. Ikke? Det er altså en eller anden variabel, der er delt op i, den er ikke kontinueret, den er delt op i nogle kategorier, som for eksempel kunne være IT, personale og regnskabsafdeling, eller mand og kvinde, eller sort og hvid og sådan, ikke? Okay, så det er altså det, vi tester i et key i anden test, og hvis I skriver det på den her måde, så kommer I ikke galt afsted, i stedet for at skrive alt muligt andet farligt, gør det. Og så når I skal teste, så er I ude i fit y by x igen. Fit y by x igen. Hvorfor har jeg lavet en pil der? Det ved jeg ikke, hvorfor jeg lavede den. Den behøver jeg ikke at lave der. Det I skal bruge, når I kommer... Ej, jeg viser det lige her. Jeg lukker lige den der. Og så går vi altså ind i fit y by x. Og så vælger vi køn. Og så vælger vi afdeling her. Det er altså to kvalitative variable. I kan se, der er røde histogrammer på. Røde histogrammer, det er kvalitativt. Hvis I skal køre multiple regression med en kvalitativ variabel som køn, så husk at lave den om til en kontinuerlig variabel, som har en blå trekant. Ikke? Og så trykker jeg OK der, og så får I det der. Hver gang I ser det her, så ved I godt, nu har jeg lavet key i anden test. Når I får den der sjove tabel eller skema med farver på, så ved I, det er et key i anden test, I har kørt. Fordi hernede, der har I jo jeres forskellige, det er den ene kvalitative variabel, og det er den anden kvalitative variabel heroppe. Ikke? Og så kan I godt se hernede, der får I de forskellige værdier. Det jeg talte om før med betingede sandsynligheder, det er, hvis jeg for eksempel kigger her, der står totalprocent. Den er regnet ud som, at 8 kvinder er i IT-afdelingen, 8 kvinder er i IT-afdelingen, og 8 divideret med 50, det er lige med 16%. Det er lige med 16%. Det er derfor, der står 16 der. Så det er totalprocenten. Men hvis man nu var interesseret i, hvad er sandsynligheden for, at være ansat i IT-afdelingen, givet at det er en kvinde. Hvad er sandsynligheden for at være ansat i IT-afdelingen, givet det er en kvinde? Vi betinger med kvinde. Vi betinger med kvinde. Så hvis man skulle skrive det med i Word, for eksempel, så kunne man skrive, men det tror jeg ikke, jeg har tid til at sidde og skrive alt muligt fint. Jeg viser det lige hurtigt. Så det, hvis man er interesseret i at finde sandsynligheden for, at det er en er IT-afdelingen, så skriver vi midt, det betyder givet, at det er en kvinde. Det er altså det, man tester, når vi går ind og kigger på den, der hedder
Column percent, der står call percent der. Vi har lige set, hvad total percent betyder. Column percent, det er altså, det er, så betinger vi med søjlen. Nu betinger jeg med søjlen. Så det, jeg finder nu, det er sandsynligheden for at være i IT-afdelingen, givet det er en kvinde. Og hvis jeg skal regne den sandsynlighed ud, så kan jeg bare gøre det som, at jeg siger 8 divideret med 33. 8. Før dividerede jeg med 50, ikke? Nu dividerer jeg kun med 33. Så det bliver 24,24%, og det er derfor, der står 24,24 der. Det er derfor, der står 24,24 der. Det er altså column percent. Der betinger I med søjlen. Hvis I ser på row percent, så betinger I med rækken. Så hvis vi spørger om, hvad er sandsynligheden for, at man er kvinde, givet man er ansat i IT-afdelingen. Hvad er sandsynligheden for, at man er kvinde, givet man er ansat i IT-afdelingen? Nu betinger vi med IT-afdelingen. Før betingede vi med kvinde. Nu betinger vi med IT-afdelingen, for nu er det en række. Så kan man regne det ud som 8 divideret med, og hvad var det, den søjleværdi var derude? Det var 15. 8 divideret med 15. Og det bliver altså 53 en tredjedel procent, ikke? Og det er derfor, der står 53 en tredjedel. Så det er den måde, I kan finde de betingede sandsynligheder. De står her allerede til jer. Men og ofte så kunne man godt være interesseret i måske noget omkring, fjernede jeg lige dem der, ikke? Måske kunne man være interesseret i, hvad var de forventede værdier under antagelsen af uafhængighed. Det er altså altid under 0-hypotesen, man finder de her forventede værdier. Hvordan er de der 9,9 kommet frem? De er kommet frem ved, at man siger søjlesum 33 gange rækkesum 15 divideret med totalsum. Så altså 33, jeg tror lige, jeg finder R frem, den er lidt bedre. Gange 15 divideret med 50. Det giver 9,9. Det er det, vi ville forvente under 0-hypotesen. Jeg har skrevet længere ned, har jeg skrevet noget om ki i anden fordeling, hvor jeg har skrevet, hvorfor at vi siger række eller søjlesum gange rækkesum divideret med totalen for at beregne den forventede værdi under 0-hypotesen. Så det står i det samme dokument, men jeg synes ikke, vi skal gennemgå det. Jeg vil hellere hoppe over til... Nej, det tror jeg ikke, men nu forklarer jeg det lige hurtigt sådan. Jeg tror ikke, at I bliver bedt om det. Jeg tror bare, at I bliver bedt om at tage stilling til noget. Men I kan læse det, hvis I får tid. Det står nederst i det dokument der, ikke? Og nu forklarer jeg det bare lige hurtigt. Så det er altså den måde, man finder de forventede værdier. For eksempel så denne her nede, den er jo selvfølgelig kommet frem. 5,1 er kommet frem. Det er det, vi vil forvente i denne her celle under 0-hypotesen om uafhængighed mellem kønnet, altså mand, kvinde, og afdelingen. Under 0-hypotesen om uafhængighed mellem køn og afdeling, så vil vi forvente, at denne her celleværdi var 5,1. Det er fremkommet ved 17 gange 15 divideret med 50. 17 gange 15 divideret med 50. 17 gange 15 divideret med 50. Det er fremkommet på den måde. Og så lad os lige se her. Jeg skal nok skynde mig lidt. Når jeg så ser på de der forskelle, så kan jeg se, det er 8 minus 9,9, det giver selvfølgelig minus 1,9. Det giver så forskellen her. Og så, når man finder ki i anden bidragene fra hver enkelt celle, så siger man altså 8 minus 9,9 i anden, 8 minus 9,9 i anden, divideret med det, vi vil forvente i cellen 9,9, så... Jeg prøver bare lige hurtigt at regne det ud. 1,9 i anden, divideret med 9,9, der er det, vi forventer under 0-hypotesen, så får vi det der. Og hvis jeg går ind her og beder om celle key square, så kan I godt se her, at det tal, der står der, det er det samme som det, der står heroppe. Så det her, det er mit key i anden bidrag, så når jeg tager
Og det, nu har I lige set, hvordan jeg regnede det ud, ikke? Så når jeg, og jeg har også skrevet noget om det jeg har skrevet noget mere i det der dokument, ikke? Så når I tager det tal plus det der, det der, det der, det der, de seks ki i anden bidrag, så får I altså, så får I ki i anden teststørrelsen, den der står her, det er de 1,575. Det her ki i anden teststørrelse, jeg prøver bare lige hurtigt at forklare det her, for at I skal ikke skrive alle mulige formler. I skal kun gøre ligesom det står i de vejledende, ikke? Specielt den vi har her, og så den der fra og så den der demo vejledning, ikke? Okay, det giver os denne her, det giver os denne her ki til størrelse. Ligesom med t-teststørrelsen og ligesom med f-teststørrelsen, så bruger vi ki-teststørrelsen til at proppe ind i ki i anden fordeling og se, hvad er hale sandsynligheden. Jeg gider ikke at sidde og lave den nu, men vi får i hvert fald en eller anden p-værdi ud. Det her, det er p-værdien. Signifikant sandsynligheden, p-værdien, det er det samme. Så signifikant sandsynligheden er altså 0,4551, og på et 5% signifikansniveau kan vi altså klart sige, at vi kan ikke afvise nulhypotesen. Vi er langt fra at kunne afvise nulhypotesen, ikke? Vi kan ikke forkaste nulhypotesen. Husk, vi accepterer aldrig en nulhypotese. Vi siger altid, at vi ikke kan afvise eller ikke kan forkaste nulhypotesen, eller vi forkaster den. Vi siger aldrig, at vi accepterer en nulhypotese. Okay, hvad det hedder, og det var vi langt fra at gøre. Og vores nulhypotese, den var jo, som jeg nævnte før, den er altid, der er uafhængighed mellem køn og afdeling. Der er uafhængighed mellem køn og afdeling, så vi kan altså ikke sige, at der er forskel på andelen af mænd og kvinder i IT og personale og regnskabsafdeling. Der er ikke forskel, det kan vi ikke påvise. Okay. Jeg hopper lige tilbage til det her hypotesedokument. Det er sådan, det virker. Jeg sletter den der, det bliver jeg sgu bare forvirret af. Det var key i anden test. Så er der lineær regression. Det eneste sted, I skal bruge... Ja, hvis du har en key... Nej, du skal ikke sige en key i anden værdi. Du skal sige en signifikant sandsynlighed, som er under 0,05. Lad os... når en celle... hvad hvis en celle har... Der er nogle regler for, at der skal være, værdierne skal være større end 5, men I forstår så store datasæt, så det er der ikke lagt op til, at I skal sidde og rode med. Så kunne man eventuelt lægge dem sammen, lave en grovere inddeling, men det skal vi ikke bekymre os om. Men for det første, så de der celle, ki i anden bidrag, jeg talte om, det var dem, vi skal lægge sammen til ki i anden teststørrelsen. Ki i anden teststørrelsen er bare summen af alle de bidrag, cellebidragene. Cellebidragene tester du ikke noget som helst på, de giver bare nogle bidrag til den samlede ki i anden teststørrelse. Og ki i anden teststørrelsen bruger du til at finde signifikanssandsynligheden. Og signifikanssandsynligheden, den, jo mindre den er, altså hvis den er under 0,05 p-værdien eller signifikanssandsynligheden, det er jo det samme, så forkaster du nulhypotesen, hvis du selvfølgelig tester på et 5% signifikansniveau, ikke? Okay. Nu kigger vi lige lidt på... og husk altid at bruge Pearson teststørrelsen. Der står to hernede, likelihood ratio. I bruger Pearson teststørrelsen, ikke? Der er ikke meget forskel, men det er bare fint, hvis I bruger den nederst, ikke? Så her, der ser vi på lineær regression. Der er nogle af jer, der blander de betaer sammen med alle mulige andre typer test. Det er kun i lineær regression, altså i simpel lineær regression og multiple regression, at vi taler om betaer. Lad være med at tale om betaer andre steder. Det er kun i lineær regression og simpel lineær regression, at vi taler om betaer. Og det vi tester, hvis vi kører en lineær regression, det prøver vi lige at gøre. For det første, hvornår kører man en lineær regression? Man kører en lineær regression, når man har to
eller flere kontinuerlige variable. Man har en responsvariabel, altså y-variablen. Det er den variabel, der er afhængig. Det er den, vi ønsker at sige noget om. På baggrund af vores forklarende eller forklarende variabel, altså alt, der kan jo godt være flere forklarende variabler, hvis det er multiple regression, så ønsker vi at udtale os om denne her. Altid i lineær regression, der kører vi med kontinuerlige variable. Man kan godt køre med nominelle variabler, men det har vi ikke rigtig rodet med, så I kører bare altid med blå trekanter, ikke? Og I bruger altid fedt model, når I kører en lineær regression. Så hvis I skal beskrive en eller anden variabel ud fra en anden kontinuert variabel, så det er måske sjovere at tage månedsløn. Jo. Månedsløn, der. Den skulle være deroppe, synes jeg. Sådan. Og så kunne vi eventuelt, den her tror jeg lige retter til kontinuert, sådan. Og trækker derned, og så tager vi også anciennitet og alder og godtgørelse, bare for at tage noget med det. Sådan, og så kører man run der, ikke? Så min tyggegummi, de går altid i smadret, når jeg sidder og snakker, jeg ved ikke hvorfor. Okay, så så hvad nu det hedder, har vi så denne her, det her output fra jump vedrørende den lineære regression. I kan godt huske med R-square-værdien, den gider jeg ikke at forklare. I kan godt se her, der står analysis of variance. Her der står analysis of variance, det gør der altid i en lineær regression. Det er ligegyldigt, om den er multipel eller simpel lineær regression. Vi har analysis of variance her. Der står en F-teststørrelse her, det er p-værdien i forbindelse med F-testet. F-testet, det tester om samtlige de forklarende variable, som altså er køn, anciennitet, alder og godtgørelse, kan udlades. Om samtlige de forklarende variable kan udlades af modellen. Her der ser vi så, at signifikanssandsynligheden er større end 5%, så vi kan ikke udlade samtlige af de forklarende variabler. Men det vi tester her, det er i virkeligheden, om hele modellen falder til jorden. Om hele modellen slet ikke kan beskrive, den slet ikke duer hele modellen. Det er det, I tester heroppe i analysis of variance. Hvis man skal skrive det som en hypotese, så kunne man altså skrive, i vores tilfælde, der var jo fire forklarende variable, så kunne man skrive H0, beta alder, er lige med beta anciennitet, er lige med beta, hvad var det nu, de hed, beta køn, er lige med beta godtgørelse, er lige med 0. Det er det, vi tester, det er vores 0-hypotese oppe i analysis of variance, og alternativ hypotesen er, at mindst et beta er forskellig fra 0. I må ikke begynde at skrive beta alder er forskellig fra beta køn, er forskellig fra beta anciennitet, er forskellig fra bla bla. For det er ikke den, komplementære hændelse til 0-hypotesen. Så hernede, der skriver I altså bare, at mindst et beta er forskelligt, ikke? Men jeg tror ikke, I bliver bedt om at skrive det her. Han har måske gjort det for nogle år siden, men jeg tror ikke, han finder på det. Men altså, nu ved I, hvad I skal skrive for det tilfælde, at I skal forklare noget. Men han kan sagtens finde på at spørge om, kan samtlige de forklarende variable udlades af modellen? Hvis han spørger om det, så siger han, er p-værdien i analysis of variance, i F-testet i analysis of variance, er p-værdien her mindre end 0,05, og det er den typisk ikke. Hvis vi så kigger hernede, det er mere interessant, fordi som regel falder hele modellen ikke til jorden. Hvis man så kigger hernede på parameterestimaterne, så er hver række, det er i virkeligheden et test. Som regel er vi aldrig interesseret i intercept-testet heroppe. Det fortæller os jo bare om skæringen. Der tester vi bare, om skæringen med y-aksen er lig med 0, altså om skæringen mellem vores lineær regression og y-aksen er lig med 0. Og det er i virkeligheden sjældent interessant. For eksempel så at vi svarer det til, at 0
i anciennitet og 0 i alder, og der er jo ingen ansat i firmaet, der er i nærheden af kun at være 0 år i alder, og så 0 i godtgørelse i øvrigt. Så som regel er det bare af matematisk betydning og ikke praktisk statistisk betydning med hensyn til interceptet. Men vi skal jo bruge interceptet for at lave den korrekte linje, fordi vi er nødt til at have den rigtige skæring med y-aksen, men som regel så har vi ingen interesse i den første række i de her parametreestimater. De andre rækker er derimod interessante, for de fortæller os, er denne her forklarende variabel køn signifikant, eller skal den udlades, og modellen er den næste signifikant, eller skal den udlades, og så videre hele vejen ned. Så her får vi altså svar på, om vi kan udlade nogle af de forklarende variable fra modellen, ikke? Og det ser faktisk ud som om, at de alle sammen kan udlades. Man kunne godt se den der anciennitet. Det kan være, at vi skal have fat i nogle andre variable for at forklare modellen bedre. Ikke? Okay, men altså man ser, om de her værdier er større eller mindre end 0. Typisk så bliver I spurgt om, jamen så i det næste spørgsmål, så bliver I spurgt om at rykke rundt på nogle variable, fjerne nogen og sætte nogen ind. Og det er ikke altid, at man skal fjerne en variabel, selvom hvis man bliver spurgt om, man kan udlade dem, så skal man selvfølgelig bare gå hårdt ind og kigge på, om de er større eller mindre end 0,0f. Hvordan får du hjælpeteksten på ved pilen? Når du det ved jeg ikke, den kommer bare samtidig. Jeg kan ikke sige helt, hvorfor når den står lidt, så kommer den samtidig. Men det er måske mest på Mac. Ja, der er mange, der har spurgt om det, ja, der er altså ikke noget endeligt svar på det. Jeg ved ikke, hvorfor den kommer samtidig. Det gør den altså bare. Okay, hvis vi lige kigger her. Det I tester i hver enkelt linje, det er altså, I tester i denne her linje, om det her estimat kan antages at være 0, om den slet ikke har effekt. Så det man tester, det er altså, i for eksempel i tredje linje her, der tester man altså, 0-hypotesen hedder beta alder er lig med 0, beta alder er lig med 0. Alternativ hypotesen hedder beta alder er forskellig fra 0. Så hvis man har, at der er en lille signifikanssandsynlighed, så forkaster vi altså 0-hypotesen. Og så siger vi, så har denne her variabel altså effekt, så har variablen effekt, så kan den ikke udlade sig modellen. Ikke? Det tror jeg nok, de fleste er styr på. Det, jeg har svært ved, tror jeg, nogen af jer kun. Det er lidt med, hvornår er det, man bruger beta, og hvornår bruger man p, og hvornår bruger man my. Og specielt er der nogen måske, der er svært ved det her med, hvad man skal skrive, når det er ki i anden test, og når det er... test af flere forskellige variabler. Hvor var den nu henne? Når det er denne her test, det har også drillet lidt. Ikke? Men nu tror jeg, vi fik gennemgået dem der. Så hernede, der står noget om key i anden test, hvor jeg viser nogle simple eksempler. Det kan I se på, hvis I får tid til det, ellers så går det nok alligevel. Ikke? Så tror jeg, jeg går lidt over til opgaven. Nu er der nogle spørgsmål til det her. Hvordan kan vi afgøre, om kvalitative variabler skal omdannes til kvantitative? Det skal du bare gøre. Hvis du ikke eksplicit får det at vide, så skal du bare lave dem om, fordi ellers så er du ude i noget med, at du tester ligesom i medicin, at du tester noget med en virkning. Så du laver dem bare om til, hvis du skal bruge kvalitative variabler i en multiple regression, så skal du lave dem om til kvantitative. Ikke? Ligesom du så med Peugeot-eksemplet, hvor at du blev bedt om at lave CC, ikke CC, om til en... kvantitativ variabel, men jeg kan ikke forestille mig andet end at Gorm, han vil skrive, du skal huske at lave den om. Men ellers så laver du den bare om, ikke? Har vi ikke et i opgaven? Er der ikke en i opgaven, I gerne vil have, jeg ser på så?
Ja, større end, okay. Hvis nu, at man har en, jeg skrev noget her. Hvis for eksempel man bliver spurgt om højst. Højst. 3,23. Middelværdien er højst 3,23. Højst 3,23, så vil det sige, at den må gerne være 2, den må gerne være 2,5, den må gerne være 3,10, og den må også gerne være 3,23. Så kunne vi vende vores hypo, eller så vil vi vende vores nulhypotese på den her måde. Vi husker, husk altid på, lige med skal altid være i skal altid være i nulhypotesen, aldrig nede i alternativhypotesen. Er det nulhypotesen, der er højst, eller er det alternativhypotesen? Altså hvis middelværdien er højst 3,23 her, så ved vi højst, så er 3,23 med, så skal du sørge for, at så skal den være heroppe. Det er ikke det, der er afgørende, det er, hvor lighedstegnet er. Det er, lighedstegnet skal altid være i nulhypotesen. Så hvis der står, du ved, når man for eksempel højst får 35.000 i løn, så er det mindre end lige med 35.000 i nulhypotesen, Louise. Højst, fordi det, og grunden til det er, det er fordi, at vi siger højst, så er 35.000 med, så det er 20.000, det er 25.000, 31.000 og 35.000. Og der, hvor lighedstegn er med, det er det, vi putter op i nulhypotesen. Super. Så hopper jeg lige over i de her opgaver. Er der noget, jeg specielt skal nå at gennemgå, jeg skal starte med? Eller skal jeg bare gå derned af? Jeg kan også bare komme løst igennem, og så råber I op, hvis I ikke forstår det. Altså den første her, der står der, vi ser på andelen af kvinder blandt de afskedede. Piger mener, at blandt de afskedede er for stor en andel af kvinder, i det hun mener, at andelen burde være højst 50%. Her der står højst 50%, 40%, 45%, 49% og 50% også med. Så det er mindre end lige med 50 i nulhypotesen. Lige med er i nulhypotesen, så derfor så vil det være mindre end lige med i nulhypotesen og større end i alternativhypotesen. Ikke? Så her der står lige med, men man kunne også godt have skrevet mindre end lige med. Man kunne også godt have skrevet sådan her. Det må man også gerne skrive, ikke? Eller bare lige med. Det er fint nok. Så den gider jeg ikke at sige. Nå jo, jeg skal lige nå at sige her. Er I med på, hvorfor det er en binomialfordeling, det her? Fordi at der står andelen her. Der står andelen, det er noget med en sandsynlighed. Og det er noget med en proportion. Det er noget med en proportion. Når der står andelen, så ved vi, det er noget med sandsynlighed. Og det er noget med p. Det er noget med en probability p, og så er vi over i binomialfordelingen, fordi at enten så er man afskedig, eller også er man ikke afskedig som kvinde. Ikke? Så vi ser kun på kvinder, og så er succes, det er afskedig, og fiasko er ikke afskedig. Succes er afskedig, og fiasko er ikke afskedig. Og så ved I fra det, jeg lige har skrevet, at så skriver jeg jeres hypoteser sådan der. Okay, og jeg gider ikke at forklare, fordi det virker som om, alle har godt styr på p-værdien og accepterer at forkaste. Ikke? Det eneste, I skal huske på, det er, at vi forkaster nulhypotesen, og vi kan sige, at vi ikke forkaster nulhypotesen. Men vi må aldrig sige, at vi accepterer nulhypotesen, vel? Okay, så den næste hernede.
Direktionen anfører, at de afskedede medarbejdere er udvalgt tilfældigt, og at kvindeandelen blandt de afskedede må ses i forhold til kvindeandelen blandt de ikke afskedede. Den er, jeg vil godt indrømme, at den her opgave den er lidt snedig, ikke? Fordi at lige, der bliver listet en ekstra variabel ind her. Der bliver listet en ekstra variabel ind her, fordi nu skal man lige pludselig se på kvindeandel blandt de afskedede og ikke afskedede. Og når vi siger kvindeandel, så vil det sige, at vi ser på kvindemand, og vi ser på afskedet, ikke afskedet, så der bliver listet en ekstra, ekstra kvalitativ variabel ind, fordi heroppe, der så vi jo på, der var det eneste, vi interesserede os for, der så vi kun på kvinder, og så sagde vi afskedet, ikke afskedet. Hernede, der står noget med kvindeandelen, så nu ser vi på kvindemand, og så ser vi på afskedet, ikke afskedet. Kvinde, mand, ikke afskedet, eller afskedet, ikke afskedet. Men det kan man i øvrigt se, når man går ned og ser på den der kontingenstabel, 2x2-tabel. Så det er to binomiale fordelinger, ikke? Og så får man, igen sådan et ligesom i key square ud, og så får man nogle sandsynligheder her, og I bruger den, der hedder Pearson her, ikke? I råber op i chatten, hvis I ikke er enige, med, når jeg løber det igennem her. Ikke? Pia mener også, at afskillelserne ikke er fordelt på de tre afdelinger i forhold til antallet af medarbejdere i disse afdelinger. Okay, test om der er forskel på andelen af afskedede og ikke afskedede i de tre afdelinger. Kan I se her? Der igen, der er vi to kvalitative variable. Afskedet, ikke afskedet, det er ikke en kontinuerlig variabel. Enten er man afskedet, eller også er man ikke afskedet. Afdeling, det er igen en kvalitativ variabel, eller nominal variabel, fordi at enten er man i IT, eller også er man i regnskab, eller også er man i, hvad den nu sidste hedder, revision, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hed. Ah, never mind. Enten er man i en af de der tre afdelinger. Man er ikke en halv i den ene og halv i den anden. Det er ikke en kontinuerlig variabel. Det er to, kvalitative variable. Så det er igen et key anden test, eller som de skriver her, 3x2, som altså er sådan et key square test, så I får nøjagtigt samme output som før, ikke? Hvor at I så går ned og ser på, I går ned og ser på Pearson P-værdien her, ikke? Ja. Okay, så er vi nået til den her. Pia er utilfreds med størrelsen. I kan godt se, det jeg taler om her, det kan I godt koble sammen med det, jeg lige har vist jer i Word-dokumentet. I kan godt se, at det, hvordan det passer sammen med de hypoteser, det jeg så har forklaret før, håber jeg. Hvis vi nu ser på spørgsmål 4. Pia er også utilfreds med størrelsen på aftrædelsesgodtgørelserne og mener, der er forskel på kvindernes og mændenes godtgørelser. Her der er hun ude i noget med aftrædelsesgodtgørelser. Aftrædelsesgodtgørelser, det er noget med, hvor mange penge man får. Det er altså, nogen får 15.714 i godtgørelse, og nogen får 17.313, og nogen får 4.216. Så det er en kontinueret variabel. Den kontinuerede variabel, den vil hun nu betragte i forhold til mænd og kvinder. Så nu ser vi altså på middelværdien af godtgørelsen for mænd og middelværdien af godtgørelsen for kvinder. Og så går vi ned og ser her, hvad der kommer af. I kan godt se, den hypotese, der står her, den ligner den, jeg havde fat i før, hvor jeg sagde, at det vi i virkeligheden tester inde i maskinen, det er altså my m er minus my k er lige med 0, kontra my m minus my k er forskellig fra 0. Så i virkeligheden så trækker man bare den ene middelværdi fra den anden, når man kører det output. I kan også se på outputtet her et eller andet sted. Der er det. Mand minus kvinde. Så det man i virkeligheden siger, det er, at man tager, nu kan I se heroppe, der står min der, 22.8507. Det er my mand, altså estimeret. Det er my hat mand, fordi det er jo vores gennemsnit for stikprøven. Vi ønsker jo på baggrund af stikprøven at teste hypotesen om det rigtige my i populationen. Men vi tager altså my
my mand minus my kvinde, det bliver 2285 minus 1812. Det er 22, jeg må regne lige ud her, 2285 minus 18.12. I kan se her, der står 473, og det er jo det, der står der, 42271, bla bla, jeg har ikke alle decimalerne på. Så det her, det er altså forskellen mellem my mand og kvinde, så det er den måde, man tester det på, men når vi skriver det op, så skriver vi ligesom jeg lige, som vi så før i... heroppe, så skriver vi det hypotesen sådan her, selvom vi altså tester my m er lige med my k. Og lige kort for at vise det, hvis I er i tvivl om, jeg går ud fra, at alle godt kan finde ud af at lave equation editor, control command 0 på Mac, og ellers så kan I tage den op i equation tools, men den regner jeg med, I har styr på. Så kan man skrive backslash mu, og så sådan et underscore der, og så hvis man gerne vil skrive mere end bare K eller M, I har jo travlt til eksamen, så skriver jeg kun K eller M, medmindre I har tid til at sidde og forfine det. Hvis det går blændende godt, og I har masser af tid, så kan I for eksempel skrive parentes om, og så kan I skrive mere end lige noget kort. Det kan også godt være, hvis man... Sådan. Okay, så det er den måde, man skriver de der på. Og det, vi altså tester her, det er det, jeg skrev i dokumentet her. Det var det. Det er ikke et F-test, for der er kun to middelværdier, men man kører det på samme måde, altså man kommer frem til det på samme måde ved at... lave fit y by x, og så når man frem til den hypotese der. Jeg kan lige vise det hurtigt. Hvorhen er nu jumpet der? Vi så på afskedelse, vi sagde fit y by x, og så sagde vi, godtgørelse var det, undskyld. Det var den kontinuerede variabel godtgørelse, og så skulle vi se på køn. Nu skal jeg huske lige at rette den tilbage til nominal. Det er jo kun... Og jeg skal huske, at jeg ikke skal lyse begge to op samtidig. Sådan. Det er jo kun, når, det er jo kun, når vi kører multiple regression, at vi retter de der. Ikke? Og så siger jeg OK der, så får jeg det her op, og så kunne jeg sætte sådan nogle boxplots på. Det jo plejer vi at gøre en eller anden år, så. Og så tager vi denne her og kører mand minus kvinde. Så altså jeg valgte den samme, som jeg gør, når jeg tester F-testen, means and over poverty. Og så får vi altså testet her. Og der kan vi så se, at signifikanssandsynligheden her for, at de skulle være identiske, er mindre end 5%, så vi forkaster nulhypotesen. Der er forskel på mænd og kvinder, ikke? Noget er signifikant, når at det, altså hvis for eksempel her der er signifikant forskel på mænds og kvinders hvad det hedder middelværdi. Det vil sige, at p-værdien var mindre end 0,05. Hvis vi ikke får andet at vide, så tester vi på 5% signifikansniveau, ikke? Så der er signifikant forskel på, mænds og kvinders middelværdi. Hvis der, Louise, hvis der står noget specifikt et sted, kan du bare skrive det eller mail det, ikke? Men hvis der er noget andet, et andet sted, hvor det står, og du er i tvivl, ikke? Men du må også gerne skrive det her, ikke? Og I ved jo, hvis I skriver et eller andet, som I kommer i tvivl om, så sender jeg, hvis jeg tror, alle er interesseret i det, sender jeg det bare ud til alle, ikke? Nu skulle jeg hoppe tilbage til min opgave forresten. Og så her, der kan man se, at de her to intervaller, de overlapper hinanden en lille smule, ikke?
Det er 2027 og 1950, de overlapper hinanden en lille smule. Der er faktisk en regel om, men det er ikke det, vi fisker efter rigtigt her. Men hvis de overlapper hinanden mere end 50% af halvdelen af halen, så på 5% signifikansniveau vil man sige, at de er identiske. Men det bliver ikke rigtig spurgt om her, vel? Men vi kan se, at de lapper en lille smule over hinanden, og det indikerer jo så også, at vores signifikanssandsynlighed er tæt på 0,05. Og husk nu, det her med, det har jeg også nævnt nogle gange, hvis I har overskud til det, må I meget gerne skrive, at konklusionen er niveaufølsom, hvis I får en p-sandsynlighed, en signifikanssandsynlighed, altså en p-værdi, som for eksempel er 0,02 eller 0,03 eller 0,06, så er konklusionen niveaufølsom, fordi at hvis I får en p-værdi, som er mellem 1 og 10, så hvis I havde kørt med 1% signifikansniveau eller 10% signifikansniveau, så havde I kommet til en anden konklusion. Så det er derfor, vi taler om samtidig en konklusion og niveaufølelse om. Ikke? Ja, og det var det, jeg lige har vist der. Det var, jeg viste bare lige, hvordan I kørte det. Ikke? I skriver, hvis I er i tvivl om noget. Pia mener også, at middelværdierne og godtgørelserne er forskellige for de tre afdelinger. Nu er vi ude i en F-test, fordi at middelværdierne og godtgørelserne, det er en kontinueret variabel. Nu bliver I bedt om at dele den kontinuerede variable op i tre grupper. IT og regnskab og personale, de tre afdelinger. IT og regnskab og personale. Så det, I bliver bedt om at teste, det er, om middelværdien for IT er lige med middelværdien for personale, er lige med middelværdien for regnskab. Og I må ikke i alternativhypotesen skrive my IT er forskellig fra my personale, er forskellig fra my regnskab, for det er ikke den komplementære hændelse til det her. Forskellen er jo, at man kan jo godt have, at my IT er forskellig fra my personale, som er lige med my regnskab, og hvis man har det, så forkaster man nulhypotesen, men det har I ikke taget højde for, hvis I skriver my IT er forskellig fra my personale og forskellig fra my regnskab. Så I må ikke skrive det. I kan skrive for eksempel mindst en my værdi afviger fra de øvrige, eller I kan skrive mindst to my værdier er forskellige, eller mindst to middelværdier er forskellige, ikke? I alternativhypotesen. Jeg har også skrevet meget vigtigt her. Okay. Og den måde, I tester det her på, det kan jeg skynde mig lige at vise. Det var godt gør, altså ikke? Jeg lukker lige den der igen. I gør nøjagtigt det samme, som I gjorde her. Så I kører altså fit y by x, og så vælger I, det var godt gør, altså den kontinuerede variabel. Nu var vi ikke interesseret i køn, som jo havde to værdier, mand og kvinde. Derfor så testede vi i virkeligheden i t-test, når vi kørte fit y by x. Nu er vi interesseret i afdelingen, som har tre værdier, nemlig personale, IT og regnskab. Ikke? Så nu er vi ude i et F-test, for der er mere end to forskellige værdier, det kan antage. Og så kan vi ikke nøjes med den lille, T-test der. Og så kører vi den der means and over igen. Og så kan I se her, der får vi så et F-test, som giver os en p-værdi, som er signifikant, altså hvis vi tester på 5% signifikansniveau. Så det vil sige, at vi afviser nulhypotesen om at my IT er lige med my personale er lige med my regnskab. Der er altså mindst en af middelværdierne, der er forskellig fra de andre, eller mindst to middelværdier er forskellige. Det er ligegyldigt, om I siger den ene eller den anden alternativ konklusion. Ikke? Så det er altså det, vi får svar på her. Det er derfor, vi har de tre rækker der. Ikke? Okay, vi hopper lidt videre her. Bliver I helt svedte, eller forstår I det her? Og her skal I bare lave det samme igen med noget selv, ikke? Det er nok det samme. Super, Daniel. Ja, det er ikke for at være vred, jeg sidder, det er ikke fordi, jeg ved godt, jeg siger det lidt hårdt, men det er bare for at være sikker på, at I har fat i det der, så I ikke kommer til at skrive en forkert parameter i en hypotese, ikke? Så jeg er ikke vred på jer. Okay, jeg elsker jer jo.
Okay, så hvad det hedder, den her, det er nøjagtigt det samme, vi gør, det gider vi ikke at gøre igen. Jeg vil hellere lige gå ned til noget af det der lineære regressioner, ikke? Korrelationer har I sgu alle sammen styr på, kan jeg se. Alle har kørt det rigtigt, og alle har svaret korrekt her, at de er positive. Nogle har også forklaret, at korrelationen mellem, jeg tror, det var godtgørelse og månedsløn, var noget mindre, end vi ville forvente. Det var også flot. For at belyse lønforskellene skal du foretage en regressionsanalyse af månedsløn, forklaret ved anciennitet. Okay, så det er altså bare, at man kører fit model, og så siger man så, y-variablen er månedsløn, og x-variablen er anciennitet. Responsvariablen er altså månedsløn, og den forklarende variabel er anciennitet. Og man kan også sige, at den afhængige variabel er månedsløn, og den uafhængige variabel er anciennitet. Fedt model der, og så siger vi månedsløn og anciennitet. Den var der. Sådan. Og så kører vi run. Sådan. Det her, det er jo en simpel lineær regression, for der er kun én forklarende variabel, så er det en simpel lineær regression. Det betyder, at analysis of variance giver den samme p-værdi, som I får som p-værdi hernede for jeres forklarende variabel. Sådan er det altid, når I kører simpel lineær regression, at den her p-værdi er den samme som hernede, fordi at det er jo netop den eneste forklarende variabel, der er. Det vi tester heroppe i F-testen, det er jo netop, falder kan ingen af de forklarende, eller kan alle de forklarende variable udlades af modellen? Det er det, vi tester her. Kan alle de forklarende variable udlades af modellen? Men når det er simpel lineær regression, så er der jo kun én forklarende variabel. Så det er jo klart, at heroppe bliver det det samme test som hernede i anden linje, hvor vi ser på den forklarende variabel. Men når vi ser på multiple regression, så er det mening at se på p-værdien heroppe kontra samtlige, så man starter ofte med at kigge på heroppe, kan alle de forklarende variable udlades af modellen, er modellen noget værre skrammel, hvor ingen af de forklarende variable bidrager til noget, så man kan udlade alle sammen. Så det er det, man spørger om heroppe. Så hvis I bliver spurgt til eksamen, som jeg nævnte før, at der står, kan samtlige de forklarende variable udlades af modellen, så spørg Gorm jer om, er p-værdien heroppe, er den mindre end 0,05? Kan samtlige de forklarende variable udlades af modellen? Ikke? Undskyld, større end 0,05. Større end 0,05. For nulhypotesen er jo netop nulhypotesen heroppe er jo netop at beta 1 er lig med 0, og hvis det er en multiple regression, for eksempel en multiple regression med tre forklarende variable beta 1 2 3, så er nulhypotesen heroppe beta 1 er lig med beta 2 er lig med beta 3 er lig med 0. Det er altså nulhypotesen, som vi gerne skulle forkaste, hvis at vi ikke kan udlade alle de forklarende variable. Ikke? Okay. Og hvad var det nu mere, jeg skulle sige her? Der er ikke så meget at sige her. Den er faktisk, så kan vi ikke engang rigtig forkaste nulhypotesen her. Men den konklusionen er dog niveaufølsom, ikke? Den er jo tæt på 5%, 0,0672. Vi hopper lidt videre. For at belyse aftrædelsesgodtgørelsens størrelse, skal du foretage en regressionsanalyse af aftrædelsesgodtgørelsen, forklaret ved alders, månedsløn, anciennitet og køn. Omdefinere køn til continuous, så vi skal redefinere køn fra nominal to continuous. Ej, nu kommer jeg til at tale engelsk også, ikke? Very international. Aftrædelsesgodtgørelse. Det er bare godtgørelse. Og så var det anciennitet, månedsløn, tror jeg nok. Og okay, jeg kan ikke huske, hvad det var.
Jeg vil egentlig godt skrive med den rækkefølge, det står i. Det er han da også fortalt, at I skal. Ikke? Alders, månedsløn, anciennitet. Alders, månedsløn, anciennitet. Alder, månedsløn, anciennitet. Så husk, hvis I bliver bedt om at skrive noget op, så... de andre år har han som regel skrevet et eller andet om det, men nu har I set det mange gange, så hvis han ikke skriver noget, så ved I, at I skal om altså I skal omdøbe den til fra nominal til continuous, ikke? Du kan godt køre en multiple regression, hvor at den er nominal, men så bliver det som jeg nævnte før, så ser du, så får du et gennemsnit mellem mand og kvinde, så lander du midt imellem mand og kvinde. I stedet for, at du lander på nulværdien, sådan så, at når den er 1, så tror jeg nok, det var mand, ikke? Så stiger den der godtgørelse jo så. For den sidste køn her, sådan, og så kører vi run. Og så kan vi se her, at der har vi så, nu kan I se, som jeg sagde før her, nu er det klart, at ikke alle de forklarende variable kan udlades af modellen her. Fordi at p-værdien er væsentligt mindre end 5%, ikke? Og så kan vi se hernede, at anciennitet betyder virkelig noget for den her godtgørelse, ikke? Den er klart signifikant. Så kan vi se, at køn her, den er større end 5%, så, men den er dog relativt tæt på, ikke? Hvorimod er månedsløn og alder tilsyneladende ikke er signifikante. Der sagde du klar signifikant. Ja, stjerne. Ja, hvad betyder stjerne? Stjerne betyder forkast. Stjerne betyder forkast. Har jeg virkelig ikke sagt det? Plejer jeg at sidde og sige 5 gange hvert år. Stjerne betyder forkast. Stjerne betyder forkast. Stjerne betyder forkast. Okay. Nå, var det for sjovt, du sagde det? Nå, ja, okay. Men stjerne, det betyder, at vi forkaster nulhypotesen om, at beta-anciennitet er lig med 0. Vi forkaster nulhypotesen om, at beta-anciennitet er lig med 0. Okay, og så når jeg bare lige for at snakke lidt om den der køn. Hvad betyder den køn? Ja, det betyder det. Forkast. Lad os lige snakke lidt om den der køn, fordi at nu skal jeg lige være sikker på, hvordan er det kodet der datasæt. Kan det ikke passe, at mand er 1 og kvinden er 0? Mand er 1 og kvinden er 0, ja. Jeg synes godt nok, I har været flittige med de der modulopgaver i år. Det er meget flot. Jeg har aldrig fået så mange før. Men det var den her, vi var i gang med, ikke? Jo, det var det. Hvis man skriver denne her... forskriften for modellen op. Jeg tror faktisk, man kan få den til at skrive den her et eller andet sted. Åh, det kan jeg ikke huske, hvor det er. Nå. Hvis man skriver den her op, så vil man altså skrive y hat er lig med 11,56 plus beta alder, som altså, vi vil ikke skrive beta alder, vel, så vil vi skrive minus 0,003, hvis vi, nej, den skulle så udlades faktisk, men hvis man skriver den op alligevel, inden at man sletter modellen, så vil man skrive det her, og så vil man skrive for eksempel x alder, kunne man skrive, og så vil man skrive plus, eller undskyld, minus 0,1445, x månedsløn plus 1,099, og så vil man skrive x anciennitet plus 2,045 x køn. Og
x-køn, den kunne så kun antage to værdier. X-køn, variablen x-køn kunne kun antage 0 og 1. 0, hvis det var en kvinde, og 1, hvis det var en mand. Det betyder altså ancienitet, eller undskyld, at hvad er det nu, vi forklarer her? Det er godtgørelse. At godtgørelsen stiger med, jeg tror det var procent, ikke? 2,045%, når det er en mand, og den er jo altså bare 0, når det er en kvinde, ikke? Så godtgørelsen stiger med 2,045, når det er en mand. Bemærk, at denne her variabel, den indeholder altså to værdier. Det er en dummy variabel, ikke? Og tilsvarende, så kunne man også have haft en dummy variabel, der for eksempel hed sommer, vinter, hvis det var en isfabrik, som så var 0 for eksempel, når det var sommer, og 1, når det var vinter. Og man kunne også have haft en lavet dummy variable, som gik på måneder, så kunne man, sige, at der var en standard, når alle, så man, hvis man skulle lave det som måneder, her der har vi jo køn, der er to variable med to værdier, mand, kvinde, men vi bruger kun én variabel til at beskrive dem. Én variabel til at beskrive to værdier. Hvis vi har 12 måneder, vil vi bruge 11 variable, så vil vi, når alle variablerne var sat til 0, februar, marts, april, maj, juni, juli, august og så videre op til december. Når alle sammen stod til 0, så kunne vi sige, så var vi i januar måned. Når vi så lod en af dem være 1, så ville det betyde, at så var den måned så aktuel i stedet for. Så vil vi sige, at de var alle sammen baseret på januar måned. Her der har vi baseret vores regression på... her har vi baseret vores regression på kvinde, altså vores standard, det er kvinde, og så når vi lader kønvariablen være 1, så er det mand. Ligesom hvis vi så på ugedage for eksempel, så kunne vi sige, at vi havde 6 variable, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, 6 variable. Når alle de 6 variable var 0, så var vi på mandag, når x tirsdag var 1, så var vi på tirsdag. Når x onsdag var 1, så var alle de andre 0 selvfølgelig, og så var vi på onsdag. Så der er altid en variabel mindre, hvis vi arbejder med dummy variable, end det vi egentlig beskriver, fordi at vi lader bare alle variablerne være 0. Mikkel, det var godt. Øverste røde trekant, estimates. Tak. Det er godt, I kan finde ud af det. Og hvad sagde du så? Show prediction, expression. Ah, hvor er du dygtig. Tak. Ja, super. Her der står det jo også flot med mange decimaler på. Så her der kan vi faktisk se, y hat er lige med det udtryk her. Jeg kan ikke huske, hvor den var at gennemskue og sidde og læse. Flot, Mikkel. Så hopper jeg lige tilbage og ser her. Foretage en regressionsanalyse af aftrædelsesgodtgørelsen forklaret ved ancienitet og køn. Stadig, ja, det er det samme, vi gør igen, bare med to andre variable. Det kan ikke afvises, at beta 0 er 7,5%. Der, der er skrevet noget med gul, det var fordi, at så tror jeg altså lige at køre den her alligevel, så kan jeg lige vise jer det. Aftrædelse, ancienitet, køn. Så jeg lukker lige denne her, og så siger vi fit model, det er jo en lineær regression, og så siger vi aftrædelse, det må være godtgørelsen der, og så var det ancienitet, køn. Ancienitet og køn. Der. Sådan. Og så run. Og så ser vi hernede, at så bliver vi spurgt om et eller andet med beta, en eller anden, hvad var det, de spurgte om der med gul. Det kan ikke afvises, at beta 0 er 7,5 procentpoint. Og der kan vi se her, at vi forkaster hypotesen om, at
at beta 0 er lig med 0. Men for at tjekke, om den er 7,5, så kunne man altså gå ind og show all confidence intervals. Og så får vi konfidensintervaller på vores beta-estimater. Det er jo vores beta-estimater, de tre estimater her. Og her der kan vi se, at 7,5 er altså indeholdt i 95% konfidensintervallet, så det kan vi ikke afvise. Og her der kan vi i øvrigt også se, at anciennitet, der er 0, ikke inkluderet i 95% konfidensintervallet, så det er også derfor, at p-værdien er mindre end 5%. Og hernede kan vi se noget interessant, fordi køn er jo faktisk ikke er jo ikke signifikant på 5% signifikansniveauet. Det vil sige, at vi kan ikke afvise, at køn er 0. Og det ser vi på 95% konfidensintervallet, at vi lapper lige ind over 0. Det kan I se, fordi der står minus 0,28 her, og plus 4,19. Så vi ved, at med 95% sikkerhed ligger populationens sande beta-værdi mellem minus 0,28 og 4,19. Dem kan man altid tage, de der, hvis man skal svare på sådan noget, der kan man altid se på de der konfidensintervaller. Det var den med gul, der jeg skulle huske at sige. Det er igen bare noget om... Pia mener, at virksomheden ikke har opfyldt sit løfte om, at godtgørelsens middelværdi skal være mindst 22,5. Mindst 22,5. Mindst 22,5, det betyder 22,5, 23,5, 24,5, 27. Det er altså 22,5 og alle mulige større værdier, Louise. Så her, der kunne man i virkeligheden sige, at der kunne man også have skrevet større end lig. Og lig med, det er med i mindst. Lig med er med i mindst. Og derfor så er det større end lig med herop. Og der, hvor lig med er, det er altid der, hvor er vi. Det er altid det, vi skal have i nulhypotesen. Så det er det, der afgør det. Nej, det er noget, Gorm gør. Det behøver I egentlig ikke, men... I må godt, men I må meget gerne konkludere med menneskeord. Det er vigtigt, at I kommer fra det rent I kommer fra det rent statistiske, tekniske, og får sagt et eller andet om, at løftet er opfyldt, eller løftet er ikke opfyldt, så man ved, at I godt forstår at gå fra output til at sige noget væsentligt, ikke? Så det er vigtigt, at I får vist, at I har for, at I finder ud af at konkludere, ikke? Men I behøver ikke at skrive det der. Det er bare for at være ekstra flink, at han har skrevet det. Forstod I det her? Forstod I det der med mindst? Hvorfor at vi sagde større end lig med mindst? Det betyder større end lig med. Så er 22,5 mere, og det er der, hvor lighedstegnet er, der afgør, hvad der skal stå i nulhypotesen, ikke? Okay. Jamen, så skal vi også snart slutte, fordi jeg skal jo afsted, men prøv lige, er der nogle spørgsmål? Er der noget, vi skal, I vil spørge om? Gav det noget mening, at vi gennemgik de der hypoteser? Forstår I godt det nu? Godt, Morten. Det var dejligt. Så husk at se demo-eksamen. Ja, residualer, lad os lige kigge på det. Residualer, det gør vi egentlig ikke så meget ud af, men I ved godt, nederst i jeres fit model, der, residualer, det er kun noget omkring, vi ser kun på det omkring lineær regression, ikke? Og I kan se hernede residualerne, der skal de ligge sådan jævnt spredt. Der må ikke være nogen systematik i. De må ikke for eksempel bevæge sig sådan her, sådan så at for lave værdier hernede, er de for eksempel negative eller positive. Der må ikke være en eller anden trend i dem. De skal være vilkårlige. Og man kan i øvrigt også
B om residualer, men det tror jeg altså ikke, I får tid til, men lad os lige vise det alligevel. Hvis I for eksempel kører fit model på et eller andet godtgørelse mod anciennitet, det var jo vist, den var jo signifikant, ikke? Så får vi en simpel lineær regression hernede, så kan I se, der er residualerne, og de ser meget fornuftige ud. Nej, men vi ved, hvad der er stor sandsynlighed for, der kommer. Vi kan ikke undgå, at der kommer ki i anden test. Vi kan ikke undgå, at der kommer simpel lineær regression og multiple regression. Og vi kan ikke undgå, at der kommer noget med test af flere forskellige middelværdier, ved at tro, ligesom I så med afdeling her, hvor I altså skal skrive hypotesen rigtigt op, hvor I skriver my IT er lige med my regnskab er lige med my personale, og alternativ hypotesen, mindst en af middelværdierne er forskellige, ikke? Eller, i ki i anden testene, husk nu, altså hvor I har to kvalitative variable, husk nu, at når I skriver nulhypotesen, så skriver I nulhypotesen altid uafhængighed mellem den ene og den anden variabel, uafhængighed mellem køn og afdeling, og tilsvarende alternativ hypotesen, afhængighed mellem køn og afdeling, ikke? Og så kan vi heller ikke undgå, at der kommer almindelig test i en kontinueret variabel af middelværdi, ligesom den første i opgaven her, ikke, til ligesom at komme i gang. Og hvad kan vi heller ikke undgå mere? Sandsynligvis kommer der også noget med, hvor vi skal sammenligne to middelværdier, ligesom vi også så i den her opgave. Den her, det er jo noget. Hvis han spørger om noget, han har jo ikke spurgt om noget med residualer i den her opgave, men så kan man sige, at residualplottet ser fint ud. Og hvis nu han skulle finde på at spørge om et eller andet, så når I står i denne her, så kan I jo faktisk gå ind og vælge denne her, altså når I står i Fit Model, så kan I gå ind og vælge denne her, der hedder Save Columns, og så kan I bede om Residuals, så får I residualerne. I kan både bede om de predicted values, det vil sige, at de er modellen forudsagte værdier for de x-værdier, I nu måtte have. Og I kan også bede om residualer. Det var den der save columns, hvor I har residuals. Så hvis I går tilbage og kigger her, så kan I godt se, nu kom der predicted godtgørelse ind, og så kom der residual godtgørelse ind. Og der kan I godt se her, at hvis vi kigger på, hvor henne er den nu? Godtgørelse der. Jamen, det gider vi ikke at rode med. 21,2, det var godtgørelsen. 21,2 minus 27,9 predicted godtgørelse. Nå, det var da ikke den, det var anciennitet, var det ikke? Nu må jeg lige hoppe tilbage og kigge. Det var anciennitet, ja. Hvis vi kigger på anciennitet, det er den 16. Det var da mærkeligt. Anyways, vi kigger bare lige på den der. Det skal jeg ikke sidde og bøvle med nu. Hvis vi kigger på residualerne her, så ved vi jo, at der skal gælde, at de ligger sådan tilfældigt. Og der kan man for eksempel, det er vi ikke rigtigt, vi har ikke set noget i nogen opgaver med det, så jeg tror altså ikke, det sker. Men man kunne godt køre på residualerne, kunne man godt køre en distribution, og så trykke OK, og så får vi den her frem. Så skulle residualerne gerne være tilnærmelsesvis normalt fordelte, og så skulle man, kan man i øvrigt gå ind og køre et normal quantile plot, så skal det ligge nogenlunde omkring den her røde linje, men jeg har ikke set noget om at vi kommer ud for det. Men var der meget med residualer i?
Ja, nej, men denne her og så demo. Forstyr på denne her demo. Fokuser på denne her opgave og demo, fordi denne her, den kommer til at ligne meget. Giver ikke så meget mening. To, ja. Hvad betyder det? Nej, men Camilla, I skal fokusere på den opgave her, denne her modulopgave, og så skal I fokusere på demo-eksamensopgaven, og selvfølgelig se demo-eksamensvideoen. Jeg ved godt, jeg hoster lidt. I de her opgaver. Men det, I skal konkludere, hvis I bliver spurgt om noget med residualer, det er, om det ser ikke ud, som om der er nogen synderlig systematik i residualerne. Det ser fint ud. Og så ellers så kan man køre residualerne der. Er det i den her, vi blev spurgt om noget med residualer? Ja, men det skal du ikke. Altså, men I kan bare kigge på residualplottet og lægge det ind, hvis de spørger om noget med det, og sige, at der ikke er nogen synderlig systematik i det. Ikke? Og så, hvis I, som jeg nævnte, hvis I får tid til, der sker sgu ikke noget ved, at I ser den her opgave igen og hører den på en anden måde. Og vi gik jo ikke så meget detaljer i dag med hensyn til t-teststørrelserne, hvordan de fremkommer og sådan noget. Jeg ved godt, vi gennemgik det i videoen sidst, men det sker der ikke noget ved at høre igen, vel? Hypoteser, få styr på hypoteserne, og hvad I skriver med parametrene, I har styr på, I ikke skal have, men få styr på det der med, at hvis I kører et F-test på flere forskellige middelværdier, så skal I ikke skrive som på den gængse måde, når I er nede i alternativ hypotesen, så skal I skrive ligesom jeg har skrevet i Word-dokumentet. Få styr på, at når I er ude i key i anden testen, så hedder det uafhængighed i nulhypotesen mellem de der to variable. Og så har I også den der key-test, den der key-test-video, jeg har lavet, den gamle der, hvor jeg viser noget fra Excel, kunne man måske også se. Og så selvfølgelig se, måske også se den der demo-eksamensopgave, jeg lavede fra sidste år. Og der var nogen, der spurgte om at få eksamensfilen til det. Og det har jeg altså lagt nedenunder videovinduet på YouTube. Der ligger et link til selve opgaven fra sidste år og til den vejledende besvarelse sidste år. Altså den, der hedder Demo 2012. Så det kan I også gå ind og se på. Men den i år, den bliver lidt sværere end sidste år, fordi i år, der skal I selv producere i JOMP. Men jeg kan så se, at I har sgu ret godt styr på at producere data i JOMP. Det er altså output i JOMP. Det har I alle sammen fundet ud af, synes jeg. Så det er jeg meget fortrøstningsfuld ved. Det, I har svært ved, det er jo selvfølgelig, og det der også er svært, det er med de her hypoteser, hvordan I skal få bakset dem sammen. Ikke? Så kig på de der forskellige opgaver, så skal I nok få fin styr på det. Jeg glæder mig meget til, hvordan det går. Jeg regner med, at I klarer jer fantastisk, jo. Ja, nå ja, ja, det skal vi også. Ja, men det har også været super hyggeligt. Det er helt vemodigt, at vi snart ikke skal ses mere, og I skal til eksamen, og bliver færdige, og får, jeg vil sige, får studenterhue på, men det har I jo allerede. Men det har været rigtig hyggeligt. Ja, det har altså også været super hyggeligt, og I har været så søde og stille og rolige og ordentlige. Og som jeg nævnte, så prøv om I kan nå med til det der. Tag dig nu hen fredag, og hvis I synes, det er vildt svært, så tag dig hen igen lørdag og få givet vild gas. Det er fint nok, hvis I er lidt bange for eksamen, så I klarer jer rigtig godt. Ikke at I måske behøver det, men altså, det er altid godt at være lidt nervøs. Ja, det har altså også været hyggeligt, Kiki.
Og jeg... Åh, det var godt, Tine. Ja, du må ikke være helt vildt nervøs, jo. Men jeg er sikker på, at I kommer til at klare det fint. Og vi har jo... jeg er klar over, at I fokuserer mest på, at I skal fatte alt, hvad der sker i denne her opgave, og I skal fatte alt, hvad der sker i demoeksamen. Og så prøv at se på den gamle demoeksamen, ikke? Men altså, I skal ikke begynde at sidde og læse i bogen, sidde og læse lange udregninger om fra bogen. Det har I ikke tid til. I skal løse opgaver og forstå opgaver. Og så sender jeg lige den der lille fil, der står lidt om key anden test, men altså, det er nok vigtigt at bare lige med de hypoteser, I får styr på dem. Og jeg tror i øvrigt også, at han har vist også konstateret, at der er nogen, der har svært ved hypoteser, så jeg tror også, det er noget af det, han går i gang med i morgen. Uffe. Og optagelsen gik jo også fint. Men så vil jeg sige tak for i dag, og rigtig, rigtig meget held og lykke. Det bliver spændende.